isbjørn med nogle bjerge. Kom, nu se. Det er i bjerge. Okay. Okay. Ej, han lå. Så alligevel, han lå sådan her. Shit, det gjorde det. Jeg troede slet Jeg vil se, at min krop der kunne forme som... Min far han fik også et mega meget chok, fordi jeg kunne tage mine ben op på nakken i går. Det er ikke mærkeligt. Jeg kan også gøre det her. Kan I det? Sådan her. Det kan næsten alle, det går bare lidt. Kan du tage det her ben op på det her lov, og så det her ben op på det her lov? Det kan jeg ikke. Ja, det går bare til at tage lidt tid. Jeg kan ikke det. Nå, den hedder Adrian. Hvorfor stiller I ikke op i Danmark og stiller med toilet på? Fucking nok! Så død. I dækning! Du lægger toilet. Jeg er ligesom dig. Jeg må have kraften med sådan det der. Oh my life. Ja, måske er den inde. Tag nogle halstekæder. Oh shit, my life. Sæt det på Snapchat. Nu får der bare lidt af bukser. Op med tråden. Der er mere. Hvad så? De kan ikke høre, hvad vi siger. Kæmpe meget. Men du kan se.